Jeg har altså modtaget min YouTube playbutton, og den er altså lige her. En lidt mærkelig ting er, at YouTube playbutton er blevet 100 gange mindre nærmest, føler jeg. Altså den er i hvert fald meget mindre end de tidligere, der har været. Men jeg tænker altså, at vi skal få den åbnet og set på sagerne. Altså det er jo ved at være en lille bitte smule tid siden, at vi ramte 100.000, men det tager så også noget tid for det lige at komme til Danmark. Okay, jeg tænker, skærer man det op? Det ved jeg ikke, om man gør. Det gør jeg. Okay, jeg tror, den kigger op der. Okay. Det her, det er simpelthen bunden af kassen, eller lige snart man åbner den. Det ser sådan her ud. Er vi klar til at se min playbutton? Okay, der er et brev øverst. Er vi klar til at se playbutton? Den er seriøst lille i forhold til de tidligere. Altså, kan vi lige snakke om, hvor småt det her det er? Det er jo mega småt. Altså, bare lige for en fornemmelse af det. Hvordan kan man holde den? Ja, okay, jeg ved det ikke. Den er på længde med en saks, der får lyd. Ja. Men altså, det er en sej playbutton at have, og lige meget hvor stor den er mega sej at have. Så ja, jeg har også bestilt nogle andre awards, by the way. Hvis I gerne vil se dem, så smid et like på den her short her. Så viser jeg det altså snarest muligt. Det er snart de kommer hjem. De kommer nok om et par dage.